Hej, jeg hedder Michael, og i dag i Scratch, der skal jeg fortælle jer noget om lyde. Jeg har åbnet et projekt her i Scratch, og det er et, jeg arbejder med før, og jeg skal op og kigge på den fan, der hedder lyde. Det er nemlig sådan, at man kan lægge lyde på det, man laver. Der er 2 forskellige måder, man kan arbejde med lyde på. Enten så har man en lyd, der kører i baggrunden, eller også så er det en lyd, der hænger fast på en af vores sprites. Hvis jeg går op på den fan, der hedder lyde, så har jeg flere forskellige måder at lægge en lyd ind på. Hvis vi kigger her, så kan man fx vælge en lyd fra et lydbibliotek, der følger med Scratch. Man kan også optage sin egen lyd, og det kræver selvfølgelig, at man har koblet en mikrofon til sin computer. Eller man kan uploade en lydfil, man har liggende på sin computer. Hvis vi kigger på den første, vælg en lyd fra biblioteket. Skal jeg lige huske, det er flagermusen, jeg er inde og kigge på, så jeg vil gerne finde en lyd, der har noget med en flagermus at gøre. Så jeg klikker lige, så åbner den et bibliotek op, og over til venstre, der kan man filtrere alt det her. Det der er her nu, det er alle de lyde, som Scratch ejer, og dem kan man bare bruge frit. Jeg vil have noget med dyr, for jeg havde jo en flagermus, og der står bird, dog, der er ikke rigtig noget med flagermus. Hvad er den der squawk? Så kan man lige trykke på play. Det lyder lidt som en syg flagermus i hvert fald. Det kunne godt være en flagermus-lyd. Så klikker man lige på den, så den bliver markeret. Og så hernede til højre, der står der OK. Så har man koblet sådan en lyd til flagermusen. Vi kan lige høre, om det er den rigtige. Det var det. For at den nu skal afspilles, så skal man lige ind i sin kode og ind under den fan, der hedder lyd. Og så kan man så sige, spil lyden. Den kan vi jo sætte her ind i loopet. Spil lyden jump. Ja. Det prøver vi lige. Og nu kan I godt høre, det lyder fuldstændig mærkeligt. Og det er fordi den bare afspiller lyden for evigt. Vi kan også prøve noget andet, at den bare lige siger lyden en gang, inden at den går i gang med alt det her for evigt. Det prøver vi lige. Så var lyden der. Godt. Det var en måde at lave lyd på. Det er altså ved at bruge biblioteket. Den næste, der kan man indtale, og der trykker man på mikrofonen, og så gør den klar til en ny optagelse, og den kan man kalde noget. Vi kan kalde den flagermus. Hvad siger en flagermus? Den siger et eller andet. Ja. Når man så er klar til at optage, så trykker man på optag-ikonet. Bak! Og så kan vi se, hvad jeg optog. Bak! Det kunne sagtens være en flagermus-lyd, men vi kan godt se, at der er alt for meget bak, hvor der ikke er lyd, så det skal vi lige have redigeret. Så nu vælger jeg sådan set det, jeg skal bruge, eller jeg vælger noget, jeg ikke skal bruge. Så kan jeg trykke her på redigere, og det kan jeg så slette på begge sider af det. Det gør jeg lige, så jeg får trimmet min lydoptagelse. Bak, bak, bak. Man kan også vælge at sætte en effekt på. Så nu lige markere. Gør den højere, gør den blødere. Man kan, hvis det er en lang lydoptagelse, kan man fade ud og fade ind. Vi kan også høre den baglæns. Det prøver vi lige. Så er vi mere hen af noget med en flagermus. Så den kunne jeg måske godt bruge til min flagermus. Jeg går lige tilbage under scripts, og så i stedet for lyden jump, så kan jeg vælge den, som jeg lige har kaldt flagermus. Det prøver vi lige. Så fik vi den lyd. Sidste måde at gøre det på, det er ved at vælge en lydfil, som man uploader. Og her skal man altså være opmærksom på, at det er ikke alle lydfiler, for eksempel musikfiler, som man bare må lægge op og dele på det her community. For at vise det, der har jeg lagt en op, men jeg sletter den igen, for det er nemlig en lydfil, jeg ikke må bruge. Men man trykker altså her, og så går den ind i mappeindstillinger på ens computer. Der har jeg en fil, eller en musik, der hedder Samba de Janeiro. Den har jeg lagt ind. Det tager lidt tid, alt afhængig af, hvor meget den fylder. Men man markerer altså bare og siger åben. Det er den, jeg har lagt ind her, der hedder Samba de Janeiro, og den fylder rigtig meget. Vi kan lige prøve at starte. Det kunne sagt... Nu kommer jeg til at optage, det skulle jeg ikke. Det sletter vi lige igen.
Men det kunne jo godt være, at jeg havde lagt den ind et andet sted som en baggrundslyd, der hele tiden kørte, mens den her programmering fandt sted. Men altså vær opmærksom på, at de lydfiler, I uploader fra jeres computer, hvis det er musik, så skal I være sikre på, at I har rettighederne til at bruge det i et projekt. Men det var altså 3 måder, man kunne lægge lyd ind på. Fra lydbiblioteket, optage selv, eller hente en fil fra computeren.